Så optager vi, så kører kameraet her, og goddag og velkommen. Jeg er John Monk TV, dansk YouTuber. Yes, jeg er en ældre mand, jeg går og uploader video for sjov skyld, og uploader til YouTube, fordi yes, det har jeg gjort, det ved jeg ikke hvorfor, det har jeg altså gjort 5 år nu. Men det er lørdag nu, den 14. Det er 10.11, og det her det er sådan en status på min spilmaskineprojekt. Jeg synes, det var en god idé, inden jeg begynder at uploade 10, 15, 20 videoer. Jamen, status er så i dag, det er så lørdag den 14. Og faktisk om et par timer, så er det nok 14 dage. Jeg startede jo 14 dage siden lørdag eftermiddag, 2-3 stykker, med at optage del 1. Det tror jeg så, den hed Lucky Orb. Jeg havde siddet og spillet på den langt over en time, halvanden time, så tænkte jeg på, at det kan jeg lige så godt optage på video. Det blev så til del 1, 2, og nu det blev, så jeg spillede jeg på den, og så gik jeg videre til Lara Croft, som jeg ikke kan udtale. Læs Lara, L-A-R-A, Lara Croft, Lara Croft. Det er en personlig, meget kendt computerspil. Så lavede jeg den, og så startede jeg forfrem på listen. Yes, det blev så til 260 videoer, jeg kan ikke huske hvad del af, men jeg har fundet ud af hvor langt jeg er kommet til, så jeg ikke skal sidde og bruge mega lang tid på det. Jeg er kommet til den her, det var den anden sidste jeg godt kunne lide, den der Asgarian Stone, som er en af de pæne. Ikke fordi vi skal kigge på den nu, vi kan godt bare åbne den. Så. Yes, det er en af dem, der er gode, som jeg vil give 6-7,5 karakter. Den er underholdende at kigge på, den er flot grafisk også, den er også mega kendt, den her. Med det, niveau 20. Ja, så kommer det der spil for sjov, det kommer frem, og så kan jeg ikke se indsatsen. 80-100 kroner og 50 spænd. Ja, så er 10 spænd, 100 kroner. Det er man noget optimistisk, hvis man gør det. Hvis man sætter 1000 kroner ind, og så laver 10 spænd. Det kommer ikke til at gå godt. Du har ikke vundet noget nu i hvert fald. Men det er sådan set bare for sjovt skyld. Yes, sådan tager man 1000 kroner, det kan også være 100 euro, så er det jo 8000. Yes, det skulle man så ikke gøre, løbe tør for penge. Yes, sådan taber man 1000 euro på 1 minut, så det skal man ikke gøre, man kan selvfølgelig også vinde. Forestil dig, at vi sætter... Nej, det vil vi ikke finde os i. Vi har tabt 1000 kroner eller 1000 euro, så vi sætter 1000 kroner ind igen. Nu er heldigvis virtuelt penge, eller vi sætter 1000 euro ind. Det kan simpelthen ikke passe, at vi ikke har vundet noget her. Så vi er frisk. Vi lader os ikke slå ud af det, og så sætter vi... vi har simpelthen sat 1000 kroner ind igen her. Og klart, 10 spænder er jo rigeligt, bare for at vinde der. Yes, lad os gøre det, lad os vinde de penge, nu er det heldigvis, lad os vinde de penge tilbage, vi har tabt 1000 kroner, tabt vi før. Og det er klart, det er jo rigeligt nu. Åh, oh, tabt vundet 400. Men det er klart, rammer man noget stort. Rammer man noget stort, når man spiller med 100 euro eller 100 kroner. Så. Det er klart. Så får man altså bare, hvis man får 50 gange tilbage der, det er jo, det ved jeg ikke, 50.000 kroner. Nej, det er det. Det er 5.000. Det er 5.000. Men det var ikke for at sidde og lave en mega lang video, men det er en af dem, jeg godt kan lide, men der er rigtig mange, den er kendt, den her. Så den er mega kendt, den her. Dem, der spiller. Nå, jeg har faktisk ikke... jo, så har vundet 500.
750-800. Jeg tror altså desværre, det bliver lidt svært at spille de 1000 kroner tilbage der. Vi har forestillet os, at det ikke nu er på 500, så er det top 1500. Så skal der i hvert fald have en stor en på, på 2000. Og så kommer der 2x, 3x, giver den noget? Nej, gør jeg så ikke noget. Den går ikke hver gang. Det er der altså nogen, der sidder og spiller sådan her. De taber jo så også flere hundrede tusinde, flere millioner kroner. Så, så man kan også spille med 100 euro gange her. Det er bare ikke, det er jo dansk. Det er dansk online, så det kan man altså ikke. Man kan også sidde og spille med 1000 kroner, det tror jeg godt. Yes, det var det ikke. Jamen det var så... Gør man så ikke? Jamen det kan man godt, men det er klart, så taber man sine penge. Nej, men status er, jeg er nået til den der fruit spin her. Og det er lørdag nu. Det er lørdag 10:45, og jeg har en mega lang dag. Det har ikke bare en lang dag, jeg har også lang dag i morgen og resten af måneden. Så min YouTube-penge kommer onsdag den 25. Så jeg tror lige at fortsætte på dagen nu. For jeg får min tid til at gå, og også det er klart, jeg får 3 timer til at gå, og så skal jeg lave mapper og kopiere og sådan noget. Jamen, så får jeg 5 timer til at gå med det. Og så kan jeg sætte et Netflix, jamen, så lige pludselig så er der gået en halv dag med det her. Yes, men lad os komme i gang her. Og kort, det er sådan status.